Jamen, det er hele grundtanken bag, at når du bliver 10 år, så skal du stoppe med at lege, så skal du begynde at blive voksen, som jeg prøver at holde folk fra. Det er vigtigt, at man ikke glemmer, hvem man er, bare fordi man skal vokse op og blive stor. Og jeg tror, alle folk, uanset alder, har en eller anden idé om, at når de ser en stor T-Rex, så tænker de, åh, hvor fedt, jeg skal lige... Du kan jo se det, hvis du bare stikker en bunke Lego-klodser i hånden på en voksen mand, så sidder han der også, som om han var 10 år igen. Ikke? Og det handler om at blive ved med at lege hele livet. Altså, jeg kan slet ikke forestille mig de der mennesker, som sidder og tænker, ej, men det der, hvad er det for noget? Og sådan noget. Det siger mig ingenting, at man kan blive så voksen, at man helt glemmer, hvem man var. Og det er vel i princippet det, alle iværksættere gør, altså på en eller anden måde. De leger jo med deres idé og et eller andet. Er det så ikke et stykke legetøj? Så jeg snakker meget om det der med IQ-spil og aktiv læsehjælp, hvor du skal lege noget for at få folk i gang og sådan noget. Det er fordi, jeg selv har haft rigtig svært i skolen, ikke? Så jeg sidder og trippet på en stol og har slet ikke vidst, hvad fanden jeg skulle lave, fordi det sagde mig ingenting, det der skole. Jeg skulle ind og lave noget andet. Kan du forklare mig omkring det? Ja, selvfølgelig. Altså, jeg var personen, som var ude for døren halvdelen af min skoletid, stort set. Og stod og sprang op og kiggede ind ad vinduet og lavede så meget ravage, jeg overhovedet kunne. Fordi altså, jeg kunne ikke følge med, og jeg har haft det rigtig svært i skolen, fordi jeg altid har fået at vide af lærerne, blev aldrig til noget, hvad er du for en, og gå ud for døren og sætte dig. Nu kan du gå op til inspektøren, og så kan du blive her lidt efter skole. Og det er bare ikke en måde. Altså, jeg tror, det er også vigtigt for skoler og lærere. Der er altså nogen, som ikke bare er så boglige, og de kan sætte sig ned i 10 timer og læse en bog. Så må man finde på et eller andet. Vi endte så i 8. klasse. 12 mennesker fra min klasse endte over på sådan, hvad skal man kalde det, special lejr-agtigt, vi kaldte 8. insolent, hvor vi kom ud at svømme og ud og løbe og lavede alle mulige aktive ting. Og jeg har aldrig lært så meget i min skoleperiode, som jeg gjorde der, fordi at det var bare noget andet, der skulle til. Det der med at sidde med et spil kort og lære at regne på den måde, hvor man skulle trække fra og sådan noget, så gav det lige pludselig mening, hvor det der med en streg under, og så skal du finde ud af at regne ud og sådan noget. Det kan jeg ikke. Hvordan bruger du det i dag? Jamen, jeg tror, det handler vel om, Men igen det der med ikke at glemme, hvor man kommer fra. Hvis der er noget, jeg ikke lige kan finde ud af, jeg var rigtig dårlig, jeg tog erhvervsøkonomi på KBUC. Men hvis jeg kan bruge det i min forretning, så giver det mere mening for mig. Altså hvis jeg skal bruge det i fremtiden til at lave noget stort, så kan jeg bedre sætte mig ind i det. Og det der med at sidde og se en film, som handler om noget, så får jeg det ind på lystavlen. Jeg skal bare lære mig selv at gøre det på en anderledes måde end alle de andre.